Hej Axel. Tag dit lort! Er det dig, der har lånt min høtiv? Det er dejligt. Nu kan jeg blive forårsklar i haven. Giv mig Nutella! Skat, har vi noget Nutella, Axel må få? Axel, har du været i Nutella-krukken? Ja! Ved du hvad? Vi har lavet sådan en lækker økologisk rucola-salat. Rucola? Jeg hader rucola. Specielt er det trænebær og det der pinjekerner. Smager lort! Jamen Axel, det kunne være, at jeg skulle prøve med cashewnødder i stedet for. Det giver sådan en dejlig knas. Jeg skal give dig knas. Jeg ved, jeg tager dine kæber, så flår jeg dem fra dig, og så tager jeg et mandolinjern, og så flænser jeg det frem og tilbage, frem og tilbage på mandolinjern, så du kan få knas ud over din klamsalat. Men det lyder jo næsten som nyt nordisk køkken. Så tager jeg det der salathoved, og så prøver jeg det op i røven på dig. Jeg bliver ved med at prøve det op i røven, til du bliver kæmpe stor salathoved, så jeg kan tyre ned i din kælder. Nej, Axel, det gør du slet ikke. Fordi så kan du komme til at ødelægge den togbane, vi har sat op. Togbane? Ja, modeltog, ikke også? Det vil du gerne lege med. Ja. Så I to kamphaner. Ja. Det er blevet en kringeltid. Kringeltid? Ja. Vil du have en bid kringel med, Axel? Ja, tak. Så kan du sutte lidt i den indtil da. Ja.